Det er vigtigt at se patienten som det hele menneske. Dette kan man f.eks. anvende anamnesen til ved at stille følgende spørgsmål. Har du smerter, og hvornår er de eventuelt værst? Hvordan påvirker dine skuldre dig i dine daglige aktiviteter? Hvordan påvirker dine skuldre dig i din arbejdssituation? Er din familie god til at tage hensyn til dine begrænsninger? Anamnesen ligger til grund for videre uddybende undersøgelser, som kan udelukke eventuelle differentialdiagnoser. Såfremt der ikke er fuld bevægelighed, kan det være en god idé både post- og præoperativt at anvende et goniometer til måling af leddets vinkel, for at observere eventuelt øget eller mindsket ledbevægelighed. Udover flektion og abduktion, som ses her, laves også ekstension og adduktion. Grundet postoperative smerter og langvarig inaktivitet vil der ofte forekomme nedsat muskelkraft. Resultatet af testen er med til at fastsætte niveauet for eventuel genoptræning og videre behandling. Vi laver denne undersøgelse for at teste mobiliteten af scapula, idet denne har stor betydning for bevægelsen i skulderen og dermed også bevægelsen af armen. Som opfølging på anamnesen kan man udføre en smertebuetest. Denne test kan give en idé om, hvordan patientens smertebillede ser ud. Testen er positiv, hvis der er smerte i bevægebanen fra ca. 60 til 120 grader. Idet vi ikke ved, hvordan operationen er forløbet, er det hensigtsmæssigt at undersøge, om der stadig er symptomer på impingement. De følgende 2 tests for impingement kan ikke afsløre, om årsagen til smerter skyldes primær eller sekundær impingement. For at gøre resultatet mere valid, anvendes de følgende 2 tests. Testen er positiv, hvis der udløses smerter fra omkring midten af bevægebuen og i kraniel retning. Testen er positiv, hvis der udløses smerter, når skulderen kommer i indadrotation. Når der forekommer smerte i skulderregionen, er det tilmed relevant at undersøge nakken, idet skulderen er innerveret fra de cervikale segmenter, hvorfra der kan forekomme udstrålende smerter. Hvis nervevævet er stramt, kan det forårsage nedsat bevægelighed, smerter eller ubehag, og testen er således positiv, hvis patienten oplever dette. Ovenstående undersøgelser ligger til grund for fysioterapeutisk intervention i form af smertestillende behandling med henblik på at mindske kompensationsbevægelser. Træning, som skal genoprette muskelstyrke og muskelbalance. Bløddelsbehandling for at afhjælpe muskelspændinger. Og hensigtsmæssige elevationsteknikker.